Godmorgen, mine damer og herrer. Velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en vlog. Nu tænder jeg lige de her lamper og lægger makeup, bare så jeg ikke bliver forskrækket. Vi skal, som altid, ud og have en hyggelig dag sammen. Og det skal vi, fordi jeg jo er selvstændig, jeg arbejder hjemmefra, og derfor har jeg ikke sådan ferie på traditionel vis som andre mennesker. Altså sådan i et par uger ad gangen. I hvert fald ikke i år. Jeg har fundet ud af, at det fungerer bedre for mig sådan at hive et par dage ud af kalenderen en gang imellem, hvor jeg så bruger min tid på hyggelige ting, ting jeg har lyst til, har det nice, og sådan på den måde få koblet af, og det er sådan en dag, vi skal have os i dag. Det går også super fint hånd i hånd med et mål, jeg faktisk har snakket om her på kanalen før, nemlig at jeg gerne vil sådan blive bedre til at lære at være alene, eller ikke som sådan være alene, det er jeg egentlig ret sådan god til. Det gør mig jo ret meget i til hverdag, kan man sige, i og med at jeg jo arbejder hjemmefra, men jeg gad godt blive bedre til sådan at lave ting alene, man som regel laver med andre. For eksempel så er min plan i dag, at jeg gerne vil ud og spise noget brunch alene, og det er en kæmpe grænse for mig at krydse det der med sådan at tage ud og spise ene kvinde. Det har jeg kun prøvet én gang før i mit liv, sådan medmindre man tæller kaffebar, hvor jeg sidder foran en computer med. Og så vil jeg også gerne ind og gå en tur i Tivoli og sådan lige nyde den park, fordi jeg har købt et årskort derind til. Og sådan, ja, generelt bare bruge dagen på ting, jeg gerne vil i mit eget selskab. Og det er meget sådan inspireret af en video, som min gode veninde Mia lagde op sidste år, hvor hun faktisk lavede ting en hel dag alene. Det er det, jeg sidder og er ved at gøre mig klar til, og jeg tænker, det bliver en rigtig sådan god øvelse i det her med at blive komfortabel i mit eget selskab, uden nødvendigvis at skulle læne mig op af andre mennesker, såsom min kæreste og mine venner og min familie osv. Så ja, det er jeg lidt spændt på, og også en lille smule nervøs for. Og noget andet jeg også er, at det er vildt dårligt til at multitask, så nu tænker jeg, at jeg lige får lagt den her makeup færdig, og så kan vi lige snakkes ved, inden vi går ud af døren. Godt, venner, nu har jeg fået pakket en taske med lidt forskellige necessities, såsom en powerbank, ekstra batteri til kamera, læbestift, lomteklæder, alt det man nu kunne få brug for på sådan en dag ude. Og inden vi cykler afsted til brunch, så skal jeg også lige have pakket den her bog, fordi dagens video den er lavet i samarbejde med Gyldendal. Hvis man følger Trofast med på mine sociale medier, så ved man, at jeg her i 2023 virkelig har prioriteret det at få læst fysiske bøger ret højt. Det har jeg, fordi det for mig er en genial måde at koble af på, og det giver mig så meget ro i både hoved og i krop. Så elsker jeg også bare den der følelse af at dykke ned i et andet univers, altså for en stund. Bare kun mig i bogen. Det kan noget. Det kan virkelig få mig til at slappe af på en måde, som det at scrolle TikTok eller Instagram eller hvad ved jeg, ikke kan. Altså sådan, det bliver jeg nærmest overstimuleret af, hvor det at læse, det gør mig afslappet. Så jeg pakker fordelen ved at falde. Den her bog her er Julie Clausen, som er den, jeg er ved at læse lige nu. Og den er vildt god. Altså, I kan lige få et lille sneak peek her. Tænk på det pinligste, du nogensinde har gjort. Den ting, der stadig holder dig vågen om natten. Kan du se det for dig? Gang det som et tusind, så forstår du, hvorfor jeg endte det sted på jorden, jeg virkelig ikke kan udstå. Ja. Den handler om journalisten Sara, der lige har mistet sit job i København, og derfor er flygtet hjem til Nordjylland. Og der bor hun så lige nu ved sin lillesøster og hendes sådan lidt kaotiske, larmende kernefamilie i en hverdag, der ligger meget langt fra den, hun ellers var vant til i København. Altså Sara håndterer den her livskrise, hun befinder sig midt i, ved sådan at drukne sine sorger i rødvinen. Og hun bliver også omtalt som trafikulykken af hendes svoger, når han tror, hun ikke hører. Hun er sumpet virkelig godt og grundigt hen, faktisk, og lever en meget teenage-agtig tilværelse på det værelse, hun blev tildelt hjemme hos sin søster. Og så sker der det, at hun møder Alexander. Og Alexander, han arbejder for Visit Nordvestkysten, og mangler faktisk lige nu en til at skrive sådan en ærlig artikelserie om området. Han tilbyder Sara, som jo er arbejdsløs og lever på dagpenge, at hun kan få jobbet, hvis hun så til gengæld lover ham, at han må vise hende sådan hele området og alt det, Vestkysten har at byde på. Altså bogen den er helt genial, hvis man ligesom mig er til velskrevne sådan romcoms. Sara, som er hovedpersonen her, hun taler direkte til læseren. Man kan mærke, at hun bruger det sådan lidt som en måde, ligesom at undertrykke det traume, der bliver ved med stille og roligt sådan at poppe op til overfladen. Den er super velskrevet, og så er det jo en dansk romance med en stærk kvindelig hovedperson, Sara her, som er i starten af 30'erne og egentlig på papiret har opnået meget af det, man burde opnå, når man sådan er i hendes alder. Men alligevel så vælger hun sådan at træde lidt ud af hamsterhjulet og mærke efter, hvad det egentlig er, hun vil. Så den vil jeg altså pakke ned i min taske og have lidt med rundt omkring i dag. Og så er der ikke så meget andet tilbage, end at komme op på jernhesten og cykle afsted mod brunch. Og ja, jeg er sgu lidt nervøs, venner. Det skal være den første til at indrømme, men må ikke det går. Jeg tror, jeg prøver at cykle op forbi den, der hedder Wolf og Constali. Og så krydser jeg fingre for, at der er plads der. Der er altid ret mange, men det ser så lækkert ud, og jeg har aldrig prøvet at spise der. Og hvis der ikke er plads, så må jeg finde et andet sted. Okay, venner, det begyndte helt seriøst at stå ned i stænger i samme øjeblik, jeg satte mig op på cyklen. Og nu er jeg lige landet ude foran brunchcaféen, som desværre ser lidt fuld ud, så vi kunne penge for ikke at være der. Nu er det stoppet med at regne, selvfølgelig. Det er klart. Lad os gå ind og tage tyren ved hundene. Det er lykkedes, venner. Yay! Så nu skal jeg bare lige have fyldt det her. Nej, men se dog, venner.
Jeg håber, I kan høre, hvad jeg siger, venner, for det begyndte selvfølgelig at blæse en lille smule i samme sekund, som jeg trådte ud af caféen. Men det har været en sygt god oplevelse. Det var slet ikke lige så akavet, som jeg havde frygtet. Der var faktisk flere, der sad og spiste der alene, og lige så snart jeg dykkede ned i bogen, så forsvandt alt andet. Og det kan noget. Det tror jeg, skal til at gøre noget oftere. Så thumbs up for den oplevelse. Og nu vil jeg, som jeg vist også nævnte derhjemme, cykle ind mod Tivoli, fordi jeg har et årskort, eller Tivoli-kort, eller hvad man kalder det, og derfor kan komme gratis ind, så jeg kan lige så godt gå en tur rundt derinde, fordi der er vildt hyggeligt og vildt flot. Og ja, så satser vi bare på, at der ikke er alt for mange mennesker. Så nåede jeg Tivoli, venner, og går lidt rundt herinde. Det er ikke fordi, jeg skal have noget specielt eller noget. Jeg tænkte bare, at nu jeg har det også omtalte kort, så kunne jeg lige så godt sådan, I ved, suge stemningen til mig og gå rundt dernede i de flotte omgivelser. For det føler jeg ikke rigtig, man sådan får gjort, når man ellers er i Tivoli. For har jo faktisk ret pænt. Det glemmer man bare lidt, når man sådan farer rundt og prøver at få lystelser. Så det er simpelthen det, vi skal. Og vejret er blevet vildt, vildt fint, så det passer helt perfekt. Okay venner, jeg tvivler på, at I overhovedet kan se mig, men det regner helt vildt udenfor, så jeg har valgt at købe en billet ind til det akvarie, der er i Tivoli at kigge på fisken. Og det er også sygt beroligende, så det kan sikkert noget godt. Og så kan vi jo altid vende tilbage til haven efterfølgende, hvis det skulle blive fint der igen. Jeg fik det heldigvis gået mig en rigtig god tur, men solen stod skinnede. Og det var nice, og det kunne noget. Og her er faktisk ikke så mange mennesker, som jeg havde frygtet, så yay. Men se, det kan der noget. Det er simpelthen nærmest magisk at stå og kigge på, føler jeg. Så stoppede regnen, og så jeg har bevæget mig udenfor igen og tager lige en lille runde mere, inden jeg vender næsen mod fisketorvet, hvor jeg skal hente en pakke. Og måske kigge lidt. Who knows? Okay venner, alt lyder måske rimelig idyllisk med lyden af rutsjebaner og karuseller og jeg ved ikke hvad. Men I kan måske fornemme, at jeg har skiftet trøje, eller jeg har taget min trøje, og jeg har fået en jakke på, fordi jeg simpelthen lige har en fugl, der har skidt på mig. Og det tager jeg som et tegn på, at nu skal jeg videre mod fisketorvet, hvor jeg som sagt skal hente en pakke. Så ja, det kan jo være, at jeg lige går rundt og har lidt under mig selv. Det kunne jeg godt forestille mig. Men se lige, hvor hyggeligt her er ellers, venner. Jeg kan altså varmt anbefale at gå en tur herinde, hvis man har et Tivoli-kort eller sådan. Ja, generelt bare bor i området og mangler noget at lave. Så hyggeligt. Så er vi på fisketorvet, venner, og jeg kan mærke, at jeg har lige brug for at distrahere mig selv efter den fugleklats-episode, så nu går jeg rundt og kigger lidt i butikken. Det her, det var live Tetris, føler jeg. Jeg har fået læsset det meste op i min cykelkurv. Den rigtige københavnerpakning, det her. Jeg har stadig den der, man kan have over skulderen. Og jeg har fået hentet min Click and Collect order. Det var min venindes datters fødselsdag, jeg skulle hente den her trækvogn her. Og den kunne godt være der, sagde vi. Ja. Nu er spørgsmålet, om jeg kan komme hjem uden at smadre noget. Det, ja, vi krydser fingre. Så fik jeg kæmpet mig hjem, venner. Og nu er jeg da helt opkogt og smadret og overstimuleret i mit lille hoved. Men det har været en god dag. Det har slet ikke været lige så svært, som jeg måske havde frygtet lidt, at det ville være. Altså sådan noget som at tage i shoppingcentre og sådan noget, det er jeg ret vant til at gøre alene. Og det virker også sådan lidt mere okay i mit hoved. Så det hele er selvfølgelig okay, forstår mig ret. Men sådan, når man har et formål med at gå et sted hen, f.eks. at hente en pakke eller skulle købe et eller andet, så sådan virker det mere legitimt at gøre alene, kontra at gå ud og spise eller tage en tur i Tivoli. Men det har været en vild god oplevelse, og jeg lagde faktisk mærke til, som jeg vist også sagde tidligere, at der var flere, der var både ude at spise og i Tivoli alene, så sådan, det gav mig også lidt ro og en tro på, at jeg sagtens ville kunne gøre det igen. Altså det skal simpelthen blive bedre til, for det tror jeg er godt for mig i virkeligheden. Det første, jeg gjorde, da jeg kom hjem, det var lige at lægge min fugle lortebefængte trøje i blød. Yay. Derfor har jeg jo heller ikke fået vist jer, hvad jeg har købt. Ikke at jeg har købt det store. Jeg var lige en tur i normal, hvor jeg fik købt vaskemiddel, skraber og en vand, som jeg er i gang med at drikke. Så var jeg også et hurtigt smut i Zara, hvor jeg købte den her top, som er den samme som den, jeg er på lige nu. Bare en anden farve selvfølgelig. Og det er den, jeg har vist ved flere lejligheder, som både kan vendes den ene og den anden vej. Altså lige nu, der vender den her forkert, og det look føler jeg også kan noget, og så kan det også noget, når man bare bruger den almindeligt. Og jeg vil gerne begynde at gå med lidt flere farver, så det virkede oplagt, og den her vil være vildt god til et par jeans, eller til et par sorte bukser, eller et eller andet ting, jeg bruger til hverdag og til fest. Og så var jeg i Føsix, hvor jeg købte den trækvogn med dertilhørende sandlegetøj, som I har set mig slæbe rundt på. Og hvad fik jeg mere købt?
chips, renseservietter til ansigtet, min kærestes yndlingsketchup, rengøringsservietter, olivenolie, og så var der tilbud på de her Mars Twix Snickers is, så jeg købte en Twix, som er min yndlings, og to Snickers, for det ved jeg er en af Futus yndlingsis. Så har vi lidt at køre på. Så nu vil jeg lige få pakket lidt ud og få ryddet en lille smule op her i lejligheden, inden jeg lufter Max, og så burde min kæreste være hjemme inden for de næste par timer. Så det kan være, at jeg lige sætter mig lidt med min bog og hygger, og lige falder ned efter en dag, hvor jeg har været på, føler jeg. Jeg håber, I kan se mig lige nu, venner, for det er ret mørkt og ret regnfuldt udenfor, og jeg sidder også et andet sted, end jeg plejer. Jeg sidder nemlig hjemme med min mor på Fyn. Det gik nemlig op for mig, mens jeg sad og redigerede den her video, at jeg aldrig fik lavet en afslutning. Jeg var fuldstændig bumpet om aftenen. Jeg tror ikke, man fornemmer på vloggen rigtigt, hvor mange timer jeg egentlig var ude, og hvor meget energi rundt. Men jeg var ude længe, og jeg gik meget rundt. Og nu sidder jeg som sagt her på Fyn, efter at have holdt forlænget weekend her i forbindelse med min fødselsdag. Det er også derfor, jeg lige pludselig er en tatovering rigere, for den her vlog, den er nemlig filmet før den vlog, hvor jeg fik lavet min tatovering, som jo var min første skal til mig selv. Ja, i mellemtiden har jeg også nået at få læst den her Fordelen ved at falde færdig, og jeg kan anbefale den til alle. Den er vildt god. Jeg synes roligt, at man kan passe ud i den, hvis det skulle være. Jeg vil linke den nede i beskrivelsesboksen, og så vil jeg ellers sige tusind tak, fordi I har set med. Hvis I har set med indtil nu, så gå ned og skriv solo date nede i kommentarfeltet. Det skal jeg klart dykke noget mere af. Og så håber jeg, at I har lyst til at give den her video et like, hvis I kunne lide den. Og hvis I ikke allerede abonnerer til min kanal, så vil jeg blive super glad og mega taknemmelig, hvis I gider at gøre det. Og så ses vi forhåbentlig bare i min næste vlog, som bliver min første vlog meget snart igen. Hej hej!